Jeg hedder Mads Axelsen, og jeg arbejder til daglig som musikformidler og DJ og sådan all-around musikelsker. I dag skal jeg en tur til Aarhus for at besøge min bror. Det der med at rejse, det kan egentlig være sådan en meget befriende, tvunget pause, hvor man hiver sig selv lidt ud af sådan sin hverdag og gør noget andet, end man er vant til at gøre, og er et sted i en rumtid, hvor man ikke kan fjerne sig fra det igen. Og man sådan ser det der landskab, der bare forbipasserer en. Og det er sådan, også en ret melankolsk ting, synes jeg. Så måske er det sådan noget mere sådan eftertænksom musik, jeg finder frem, når jeg er sådan ude at rejse. Jeg er altså virkelig svedigt at sådan sidde i et tog og høre podcast, som du kan binge, hvor du kan tage det ene afsnit efter det andet, fordi du får sådan en kontinuitet i det. Jamen så har man jo mulighed for ligesom sådan at fordybe sig i nogle ting. Du har mulighed for at høre en plade i stedet for at høre en single.